Nederste del. Kom on. Luk kassen. Nice. Godt, John. Vi er tilbage i Copenhagen Gym til Pensionisten og Motionisten episode 4. 4, bro. Episode 4 uden en bendag. Coincidence? I think not. Men vi er i hvert fald tilbage, og vi har lavet et nyt træningsprogram, simpelthen udelukkende for at kunne give jer noget nyt content. Så i dag skal vi træne push, og det er faktisk Mads, der har lavet træningsprogrammet. Så det er jo knald eller fald, kan man sige, ikke? Det er jo hans fremtidige stilling i firmaet, der er på højkant her. Men det er en ret simpel push session, og vi sådan, også det der måske lidt atypisk setup, men det kommer vi til at løbe igennem med selvfølgelig. Og tak til alle jer, som kommenterer og engager, ser videoerne og liker dem og sådan noget. Det sætter stor pris på. Det gør også, at vi har råd til, at Santian kan blive ved med at komme og lave flere videoer, som jeg ikke allerede har betalt ham forud. Ja. men i hvert fald, så har vi push session i dag, som er sådan, den er lidt atypisk. Ja. Ikke atypisk i forhold til noget af det andet, vi laver, men... Men sådan atypisk i forhold til normen. Ja. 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 Og vi har simpelthen valgt at starte ud med noget så sygt som en svinkelarm pækdæk. Så det kommer vi til at gå i gang med nu. Der kommer en masse til lige at regne jer igennem med, hvorfor at vi gør det på den måde. Altså, vi laver den egentlig med en arm af flere grunde. Der er nogle sådan teoretiske grunde, og så er der nogle grunde, fordi at der er nogle grunde, der er også bare nice. Det føles bare nice. Der er lidt ekstra bevægelse. Du kan komme lidt længere indover, især i den her maskine, hvor at håndtagene vil støde sammen, inden vi kommer herindover. Og så er der de teoretiske grunde, som er, at når vi arbejder med en side af gangen, så har vores hjerne lidt nemmere ved at sende et signal til den ene muskel ad gangen. Det er lidt ligesom, hvis vi skulle tegne, så ville vi også bedre kunne tegne med en hånd ad gangen, end vi kunne tegne med to hænder ad gangen. Og nu sætter jeg det på spidsen, fordi så er det lidt nemmere at forstå, men når vi skal rekruttere en muskel, så er det egentlig bare nemmere for vores hjerne at gøre det i en side af gangen. Så kan vi rekruttere flere muskelfibre og motoriske enheder i den muskel, vi prøver at arbejde på. Så bruger vi den her bandit til at låse vores arm fast. Den anden side, så den ligesom hiver i os, ligesom den anden arm ville gøre, hvis vi kørte med to hænder, ikke? Ja, det er jo egentlig bare for at skabe noget, hvad kan man sige, modstand og noget ekstern stabilitet. Det er blevet sådan en rigtig buzzword nu. Angering. Angering, bro. Angering for days. Men det er simpelthen fordi, at hvis Mads ikke har selen på her, og der kommer tilpas meget vægt på, det vil vi gerne vil arbejde med sådan en relativt højt load, så vil fordi at der skal exertes så meget kraft herover, så vil hans krop automatisk begynde at bevæge sig, og så mister vi faktisk rom, i stedet hvor vi kan sidde fast og komme ind over, fordi vi har noget stabilitet herover. Og det er simpelthen så nemt bare lige at sætte en daisy chain rundt om, og så bare lige tage armen ind i, og så bare sidde og brace imod den. Der er mange, der var sådan, du kunne bare sætte armen ned i siden, ja, men force, hvis der ikke kommer sådan heroverfra, så vi sætter armen ned i siden, vil ikke nødvendigvis, hvad kan man sige, modstå fristelsen af at dreje os henover. Så der har vi bare sat en daisy chain på rundt om her. Du så sætter armen ind i, og så applier pressure ind igennem daisy chainen for at blive siddende det samme sted. Så vi har mulighed for at arbejde, hvad kan man sige, så hårdt som muligt på den side, der skal arbejde, så vi kan få mest mulig tension og mest mulig stimuli på den arbejdende muskel, uden at gå på kompromis, fordi vi sidder og hopper, fordi man er bange for at bruge en daisy chain, eller man er bange for at gøre et eller andet med en maskine. Sådan, de opvarmningssæt, vi havde uden daisy chain på, føles næsten hårdere. Ja, bare det var 40 kilo eller sådan noget. Ja, og der var 40 kilo mere på. Men folk undervurderer det der så meget. Folk undervurderer sygt altså meget det der med sådan, lad nu være med at bruge for meget tid på det, og lad nu være med at sidde og låse dig fast 6 forskellige steder og sådan noget. Ja, fint nok, bro. Men når jeg river dobbelt så meget væk som dig, og det føles nemmere, så snak igen, altså sådan der. Ja, det er også bare det der med sådan... Hvorfor ikke?
Ja. Det tog 4 sekunder, så den her Ja, det gjorde det faktisk. Og i næste gang kommer det til at tage 2 sekunder, fordi vi allerede har styr på det. Ja, præcis. Ja. Det er sådan... Så sådan, du har verdens en kæmpe mulighed for at virkelig bare sådan her, at stimulere væsentligt mere muskelmasse. Ja. Men du vælger ikke at gøre det, fordi det er for indviklet. Fordi det er sådan, fordi du i et eller andet princip ikke overgår det. Sådan, og... Come on. Luk. Fedt, mand. Nå, men nu har vi jo lige sådan en lille sjov en. For jeg snakker med masser om forleden dag i DM's, det her med, at sådan, nu når der kommer alle de her studier ud, her det sidste stykke tid, og gud hvad man har solgt deres sjæl for at lave deres træningsstil om, for at følge et eller andet metastudie. Hvilket også er helt fint. Så er det bare rigtig sådan pudsigt, hvordan at sådan en som Jordan Peters, faktisk, nu brugte han jo ikke de samme ord, men der blev snakket om sådan der effective reps, der blev snakket om high frequency træning, der blev snakket om PAPE, som det var bare, jeg ikke huske, hvad det hedder. Men PAPE. Ja, Post-Activation Potentiation Effect hedder det. Det er egentlig Tung, bare konceptet er egentlig bare, at du laver noget tungt. Opvarmningssæt. Ja. Og det er meget sjovt, fordi nu bliver det sådan genopfundet her, 5-6 år senere. Og det er sådan, nu er det sådan, the rocks the world lige pludselig. Og det er, bare logiske ting, som altid er blevet sagt. Og så er der lige pludselig kommet et studie. Ja, det er altid blevet gjort. Det er sådan, du vil snakke om det der PAPE forleden dag, hvor du skrev sådan der, men bro, det har du gjort i 5 år. Ja. Sådan, ja. Jeg kan da ikke huske et hack squat sæt, jeg har taget, hvor jeg ikke har kørt med den vægt for 1 eller 2 reps. Ja, eller i hvert fald 95% af den. Ja. Og tit har jeg da også prøvet det der med at tage 10 kilo ekstra på. Tænkte, det er måske, og ikke engang bevidst, men sådan, det spillede ikke, tager lige 10 kilo mindre. Ja, præcis. Sådan, det er når de der studier kommer frem og bliver gjort til noget helt magisk, hvor det er helt almindelige logiske ting, som altid er blevet gjort. Det er helt almindeligt logisk lige at tage sådan der, tag et rep på din arbejdsvægt, for lige sådan at akklimatisere til vægten, så du ikke bliver overrasket. Ja. Det er også det sådan her, hvis du tager, lad os sige, du kører hack squat, det er et super fedt eksempel at bruge. Dit arbejdssæt er 5 plader. Så kører du 1, 2, 3, 4. Så går du jo ikke fra 4 til 5. Nej. Men hvis du går fra 4 til 5, bro, så når du unracker den på 5, så er du sådan der. Så får du et chok, mand. Hold up. Ja. Sådan der, hvad foregår der? Ja. Så kører du 5 for en enkelt, og så er du sådan, okay, det var tungt, men nu ved jeg, hvor tungt det er. Ja. Så næste gang du går ind og sådan der unracker den, så er du sådan, fuck det, jeg ved, hvor tungt den er, lad os køre. Ja, du ved, sådan, og nu er det bare blevet gjort sådan, PAPE. Ja. Boys, det er bare almindelig opvarmningsrutine. Ja. Jeg tror, jeg har haft det stående i mit fucking welcome sheet siden 2019. Ja. Sådan der. God idé, sidste opvarmer inden arbejdssæt, så tæt på din arbejdsvægt som muligt. Ja, og det er jo fint nok, at det bliver kaldt noget og bliver sat ord på, hvad det er og sådan noget, men der bliver bare kogt rigtig meget suppe på det. Ja. Og i det her med sådan, det første sæt er det mest stimulerende. Ja, det er klart, det er det første sæt, der er det mest stimulerende. Det giver mest mening at træne musklen flere gange, hvis du kan. Ja. Ja, det er blevet sagt. Nu har jeg under min gode mand her en podcast, hvor det er blevet sagt 5.000 gange. Altså sådan, hvis du kan træne dit lår 100 gange eller 50 gange. Hvor vokser det mest? Prøv at gætte, hvor mange gange, eller hvilken en, der stimulerer til mest muskelmasse. Så det er sådan... Ja, effektiv reps-modellen også. Sådan, det snakker vi om på, det snakker om træning, man plug. Hvad hedder det? Tilbage i 2019. Sådan der, begyndte vi at snakke om effektiv reps på de allerførste episoder. Og så går der sådan her 3-4 år, og så alle dem, der træner med RIR, det er lige pludselig det her metastudie siger noget om effektiv reps, og nu skal vi træne til failure, hvor man bare sidder og sådan der, brother. Sådan, sådan der. Vi havde en meget, meget stor britte, der snakkede om det tilbage i sådan der 2016. Ja. Sådan, vi har Dante Trudell, der snakker om det tilbage i 2008. Sådan, lad nu være. Altså, sådan, og så går de alle sammen fra at træne med RIR og periodization og macrocycles til nu træning til failure. Og det er godt, som sagt, at der bliver sat ord på det, men der sidder bare nogle stykker, som med gode intentioner siger de her ting, og så sidder der og så bliver det grint af 10.000 unge mennesker, som kalder det PAPE i stedet for opvarmningssæt, og bliver helt forvirret over, hvad det er, de laver nede i gym, fordi det bliver alt for... De kommer ned i det her kaninhul, hvor alt bliver sygt indviklet for dem, og træning bliver gjort sådan, til sådan en...
Science. Kæmpe videnskab, som det egentlig ikke behøver, som forvirrer mere, end det gør gavn. Og det er bare ærgerligt, synes jeg. Det er spil, bro. Det er spil. Altså, sådan, det er bare sygt at se, hvordan sådan en fucking artikel på PubMed bare kan ændre folks liv lige præcis. Ja. Hvor det er sådan, chill, bro. Bare træn hårdt sådan der. Ja. Synes du, det er sjovt at træne med så træn med Ja. Sådan, du behøver ikke sælge din sjæl og ændre din træningstilgang. Prøv at overveje, hvor mange mennesker, der sidder og laver noget, de ikke har lyst til. Fordi der er kommet et eller andet studie ud. Ja. Wow, det må være nederen at tage ned i gym, og så ikke træne, som man har lyst til. Præcis. Fordi at der er en eller anden forsker i USA, der har fundet ud af et eller andet på 3 mennesker, der aldrig nogensinde har rørt et håndvægt før. Ja. Og sådan, what? Altså. Så det var sådan rigtig metastudie right. Altså bare sådan, det bliver bare reddet, bro. Altså sådan, det bliver bare reddet. Det er helt sygt. Bare træn hårdt, mand. Bare træn hårdt og træn, som du har lyst til. Så skal der nok ske noget. Altså sådan, det er quite simple. Ja. Og så gå en lille smule op i din eksekvering, please. Så du ikke får ondt imens. Ja. Sidst vi lavede dips, Sanchi, ikke? På 2 sæt, gæt hvor mange Emil fik. Med kropsvægt. På 2 sæt i alt. 9. Bro, jeg er simpelthen bare too big for dips, altså sådan der. Men det er sjovt, han spiller smart nu, ikke? Fordi nu kommer jeg til at rail ham, når vi skal lave det her. Og det ved han godt. Han står allerede der og putter kondomet på og sådan noget. Det der, bro, det er jo svarer bare til, at du står og tager loop på, mens jeg har dig oppe ved væggen i en baggård. Det kunne være sjovt, hvis jeg havde footage fra 2 år tilbage. Ja, 1,5 år tilbage, bro. I prep. 6,5 plade for 8. Ja, det er også sygt. På 110 kilo kropsvægt. Ja, det er faktisk rigtig sygt. Ja, og 2 gram gear. Godt. Nå, nej. Those were the days, boys. Those were the days. Nej, der kommer et comeback en dag. Der kommer et comeback en dag, bro. Absolut ikke, bro. Det håber jeg ikke, bro, for så betyder det, at forretningen går rigtig dårligt. Kan man sige. Altså, jeg vil sige, somewhat skylder jeg mig selv det. På en eller anden måde. Men på en anden måde, så tror jeg måske også bare, at sådan, den der prep, der blev stoppet, var også sådan der et telltale sign nok til mig selv om, at sådan, jeg vil hellere bare coache. Jeg vil bare ikke stå i en situation, hvor at jeg skal være på scenen samtidig med en klient, eller at fordi jeg er helt fucked i peak week, så ødelægger jeg, deres proces. Det er det, jeg har sådan, der er problemet med sådan der atletcoaches, eller sådan coachatleter. Det der med sådan, okay, men hvad hvis din egen proces på en eller anden måde påvirker din klients proces? Hvis man kan holde det adskilt, fint, men jeg har svært ved at se mig selv, være helt fucked 2 uger ude med streger i ballerne, og så kunne træffe en rationel beslutning på en andens vegne. For jeg kan ikke engang træffe en rationel beslutning på min egen vegne. Altså, når man ligger vågen om natten med mundsavl, fordi man tænker på nachos med ost, og så skal man op og tage check-ins bagefter. Bare. Hvad er jeres go-to post, når I er på scenen? Hvad kalder man det? Sådan post-show meal. Jeg har aldrig været på scenen, bro. Jeg skal heller ikke, så I don't know. Jeg har været med til nogle post-show meals, der har været gode, men jeg har ikke selv været der. Man, jeg ved det ikke. Altså sådan, det var der i Polen tilbage i 2020, som jo faktisk var sidst. Det der sker, det er, at og mine egne atleter, der skal op til mit eget show her lige om lidt. Don't do this. Hvad hedder det? Og den her video kommer ud dagen før, så sådan der, you better not fuck this up. Det, der skete for mig, det er, at jeg post-prep kommer af scenen i Polen. Sæsonen er slut, du ved. Vi er videre. Og jeg har en appetit. Altså sådan der, your boy can eat. Så det, der sker, det er simpelthen, at jeg spiser simpelthen bare uafbrudt i 10 timer. Så der, den står på intet tidspunkt stille, min kæbe. Jeg spiser uafbrudt i 10 timer, alt jeg kommer i nærheden af. Det er seafood-diæten. Altså sådan der, spiser det, man ser, ikke? Og så ender det simpelthen med, at jeg med rigtig, rigtig ondt i maven og sved falder i søvn på sofaen kl. 10 om aftenen. Og så vågner jeg kl. 2. Skal flyve kl. 6 om morgenen fra Warszawa Lufthavn. Så vågner jeg kl. 2, går ud i køkkenet, tager alt det, vi ikke skulle have med hjem og putter ned i en skål. Og hælder en shake ud over. Og fortæl, hvad, altså, det er sådan noget, det er Snickers, det er... Det er bare sådan der, jeg står og skærer Snickers og cookies op og hælder granola på og
Altså alt muligt, bro. Så hælder jeg bare cashewmælk henover, tager bare skålen og sætter mig ind til bordet og bare sidder. Og så går jeg i seng og står op 3 timer senere. Og man kan sige, ja, sådan der, jeg var helt bloated og helt syg. Men det er sådan... Jeg ved, jeg kan recover fra det sådan der relativt hurtigt, fordi sådan 2 dage senere var jeg tilbage på scenevægt. Så sådan... Der må have været et punkt efter det måltid der, hvor du så rigtig nice ud. Hvor jeg så syg ud. Ja. Hvis min psykolog hører min playlist, så er det der bare på den lukkede. Men... Ja. Det skal være sådan der, det skal være den helt nede. Yep. Come on. Og det var rart. Det var godt til dig. Uha. Det er også det, tror jeg, sådan... Jeg tror, det er det, der mange af de unge, der mangler det der. Lidt umf. Nej, men det der med at kunne switche on. Ja. Forstår du, hvad jeg mener? Det er heller ikke altid, man skal gøre det, vil jeg sige. Nej, men du skal kunne gøre det. Ja, helt sikkert. Fordi det bliver hurtigt sådan... Det bliver hurtigt sådan en ting med enten. Så tager folk ikke deres træning seriøst nok. Og så laller de bare hele vejen igennem træningen. Ja. Eller også så kommer de herind og allerede er i UF-mode. Ja, og så bliver det lortetræning også jo. Ja, plus bro, du dræner bare det centrale nervesystem, så du skal gå og være sur hele træningen. Ja. Sådan. Jeg synes, det er vigtigt det der med, når du skal lave noget, du ved er tungt. Når du ligesom skal exert dig selv på et nyt niveau, så skal du også kunne sådan... Ja, men du har også bare nogle dage, hvor du kan mærke, at det der er dagen der anden, der så tager vi den også, ikke? Jo. Jeg har snakket meget med klienter om sådan, især da det var, da havde mindre klientel og sådan noget, der mange af dem var hernede og sådan noget, de var sådan der switched on hele tiden, ikke? Ja. Hvor jeg sådan, du skal bare passe på, at du ikke tager det med dig ud af centret. Ja. Fordi så går du bare og har en dårlig dag sådan der. Ja. Det er fint nok at være emotionel med sin træning. Det er helt okay. Men du skal også kunne tøjle det. Helt sikkert. Det er sådan, du skal kunne tøjle det der beast. Ja. Sådan, du skal kunne sådan... Så nogle gange så er det sådan, okay, slip snoren. Andre gange så er det sådan hæl, ikke? Jo. Det er også derfor, det er fedt at træne hernede, for eksempel. Fordi der har folk lidt en forståelse af, at sådan, okay, der er nogen, der engang imellem lige giver den lidt ekstra gas. Deep, sådan hvis du gør det der i Pure Gym et eller andet sted, så er dit medlemskab afsluttet på dagen. Ja, du forstår jo mange gange, da jeg var hos Jordan Peters, så der var mange gange, jeg centerlederen kom over til fat i mig. Og sådan der, men du støder de andre medlemmer og sådan noget. Ja. Men det var også de der, du ved, 1 set leg press, 2 reps. Ja, okay. Hvor man, altså... Jeg kan ikke huske, dit navn er bag. Altså. Yep. Ja. Ja, kom on. Hey. Ja. Kom on. Hey. Tak. Yep. Jeg husker, jeg engang havde en beef med Anders Trost på den her. Ja, okay. Den tabte du. Nej. Der er kommet 2 nye spillere i gamet. Bro, ja, der kan du gøre Krille og Jonathan. Krille og Jonathan. Ja, 8 plader på den her. Ja. For reps. Jeg kan ikke forestille mig, at der kan være 8. Men jeg kan huske, det var lige da vi havde fået den. Og jeg var sådan der, ja, that's my jam. Ja. og så, nu Trost han ligger op, hvor han sidder her. Så laver han sådan en video, du ved. Ny PR, 5 plader for 8. Og det var sådan der, om aftenen. Han træner altså om aftenen. Bare lige så alle jer unge, der gerne vil ned og møde mig ned, så om aftenen. Kom efter klokken 19. Nej, så ligger han den op, du ved, og jeg er sådan der, fair, bro. Du ved, nu, let's go. Du, jeg tager den sådan der. Jeg tænker, bolden er lige der, du kan lige... Den er slet ikke lavet til dig, men du tager den bare personligt. Ja, jeg tager den bare. Det var bare sådan, ja, det er mig, det der. Så tager jeg hop. Jeg tror, jeg har videoen faktisk. Hvor jeg så, efter jeg lavede de første 8 reps, så vender jeg bare hovedet om mod telefonen og gør sådan her. Og så kører jeg bare videre. Men det var heller ikke tungt for dig der jo. Nej, det var lige det, jeg fået maskinen, bro. Så sådan, jeg tror måske, jeg kunne 5 plader 1 gang før eller så. Ja, okay. Men jeg kunne mere. Ja. Jeg tror, jeg fik 12 eller 13 i det sæt der. Okay. Og så skrev han til mig sådan der, ja, men du glemmer lige, at mit buy-in, det var low incline dumbbell press med 70 kg håndvægte.
Så er også facts. Fair Ja, nok. okay. Fair. Det får du. Ja, den får du. Nu skal vi bare også have en mulig kabelpis nu. Fedt nok. Jeg er nødt til at holde maven inde, når vi laver den her. Ja. Det er helt skidt, bro. Jamen, vi prøver egentlig at træne det nederste del af brystet. Når vi prøver på det, så er det fordelagtigt at lade skulderen komme med den her vej. Både for at få et større stræk hen over brystet her, men også fordi, at vores nederste del af brystet faktisk har ret godt sådan, moment eller ret god evne til også at trække det her skulderledet ned igen, når det er heroppe, ikke? Ligesom vores lats har det den anden vej. Så både for godt stræk, fordi at det er ekstra stimuli til brystet, og fordi at vi egentlig også gerne kunne tænke os at lave nogle øvelser, hvor at vi får bevæget hele det her led generelt som sådan. Så det ikke alt sammen bliver så ikke alt sammen bliver herfra eller opad. flektion eller sådan nogle meget isolerede adduktion hedder det. Isolerede bevægelser altid. Vi kan godt have nogle øvelser som ligesom involverer nogle flere muskler på én gang for at bibeholde noget sundhed i ledet. Ja, det er jo også bare, det er jo sådan et funktionalitetsspørgsmål på en eller anden måde, ikke? Altså sådan, det her med sådan, det er sgu meget sund fornuft at bevæge sig i alle planes. Ja, og selvom vi er sådan, vi træner jo bodybuilding, Ja. så er det stadig en god idé måske bare lige at have nogle procenter af ens træning, hvor man laver noget, sådan så at man stadig kan bevæge sig og ikke bliver sådan et stort skur, der bare går rundt helt låst og kun kan arbejde i sådan isolerede planer. Og så er det bare måske også fint at have noget bias til den nederdel af brystet. Altså sådan, man træner jo selvfølgelig, det er jo, kan man sige, du vil jo altid involvere hele pækken. Ja. Det er ligesom med ryggen. Klart. Du kan ikke lave noget isoleret. Altså nej, det kan du ikke. Nej. Du kan bias tingene med forskellige vinkler og sådan forskellige bevægelseslag, men sådan have bevægelser, fordi vi har både noget, der er inclined, så har vi noget, der er lige på, og så har vi noget, der går den her vej. Så vi får ligesom bevæget skulderen i sådan stort set alle retninger. Og det er også bare det, der sørger for, at du har sådan healthy joints, og du rent faktisk kan bevæge dig alle steder, og ikke har problemer med, sådan, med din mobilitet og sådan nogle ting. Det er bare sådan, bevæge dig ligesom, det er også det, fordi folk er sådan meget tight up i, at med træning, så skal det være på en specifik måde. Det her med, sådan, når folk træner arme, så gør de automatisk sådan her. Ja. Eller når de skal lave et eller andet, så er det sådan automatisk sådan her, hvor det er sådan move freely på en eller anden måde. Så sørg for at bevæge dig i alle plan. Ja. Jeg tror sådan, det kan godt være, at på en eller anden måling får du lidt mere aktivering eller stimuli ved at sidde helt isoleret og lave et eller andet. Men jeg tror om 10-15 år, så vil du være glad for at have lavet noget, hvor at du også ligesom har bevæget kadaveret lidt også samtidig. Ja, det kan, altså alting kan godt blive meget, meget isoleret, ikke? Ja. Og vi kan jo lige så godt være ærlige og sige, at jo, vi får størst muskler af at arbejde sådan isoleret, men mennesket er jo ikke skabt til at arbejde sådan. Altså, jeg tror ikke, de sad for 1000 år siden og lavede curls i et eller andet rack. Nej, move like water, ikke? Jo, og det burde man nok, men når man godt vil have større muskler, så er det nok ikke den tilgang, man burde have. Men man kan prøve at få det lidt ind.
Ej, men det føles jo bare sygt nice. Det er røvlækkert. Det er også en klassiker, sådan seated dumbbell levels. Det skal man lade være med. Ja. Medmindre du sidder med ryggen eller med brystet den anden vej, så er det fint. Men det her, det er bare dårligt. Ja, det der? Ja, det er skidt. Det er så dårligt, tøs. Det er så skidt. Ja. Sådan, hvor ømme er dine ben, altså. Sådan, rolig nu. Ja. Mads, hvorfor sidder vi skråt i den her? Du kan bare fortælle Santi det, du skal ikke fortælle mig det. Ja, men altså... helt ærligt, ikke? Så er det mest bare, fordi det føles af helvedes til med begge arme. Ja. Jeg tror, hvis du kan sidde i den med begge arme, go for it. Men især Emil med de der totalt brede skuldre, det bliver simpelthen noget juks at sidde med begge arme ad gangen. Og så kan du nok også, hvis du sidder med en arm, få lidt bedre sådan alignment og lidt mindre problemer her omkring. Men altså, maskinen er jo lavet af en grund, så sådan, prøv det af, og hvis det kører for dig med 2 arme, så giv det et skud. Du kan også se det der grødhoved der, det kan næsten ikke være der når med 2 arme, så... Det virker rigtig, rigtig smalt i forhold til ens kravben. Ja, især for dig, ikke? Ja, så jeg vil jo lige sådan, også fordi jeg har det sådan, hvis man åbner armen, så drejer bicepsen lidt den her vej. Ja. Så er det en meget god idé lige at dreje sig en lille smule, yes, for at have et bedre alignment, ikke? Ja, helt sikkert. Ej, den er sygt nice, den her. Det er noget af den nye udstyr, vi lige har fået her i sidste uge. Fucking lækkert. Og vi har virkelig manglet sådan en high curl her. Det er super, super lækkert. Vi virkelig får bicepsen helt kontraheret, /kort, /spændt. Altså det vigtigste ved den her, det er vel egentlig bare, at vi holder skulderen nede, sådan, så kan vi vel ikke rigtig fuck noget op. Ja, man kan mange tænke folk sidder lidt, sådan, og svinger den, og så er det man bliver det bare ikke rigtig... Man kan tænke lidt på det faktisk, som hoften, når du laver en lang leg curl. Ja. Princippet er det samme. Den sidder ligesom 2 steder biceps, så hvis vi bevæger de 2 steder på samme tid, så er det nok ikke den, der sammentrækker sig i hvert fald. Så, Ja, men hvis vi bevæger den fra hver sin side af, hvis du ved, forestil dig at se det som en snor, så hvis du forsøger at gøre snoren så presset som muligt, men hvis du bliver ved med at give den mere snor op fra toppen af, samtidig med at du prøver at hente mere snor hernede, eller presse mere hernede, så sker der ikke rigtig noget. Så det er et spørgsmål om at holde skulderen kontrolleret, og så rent faktisk kunne få den helt spændt, frem for at du bare sidder og sådan lader skulderen gå med op. Fordi så får du bare ikke den der peak contraction, som du kan få, hvis du holder skulderen en lille smule nede. Hvis så den begynder at give, så bliver masse biceps bare ikke lige så forkortet, som den kan blive. Så det er sådan spænd i ens lats lidt samtidig? Ja, det er en god cue der med at skabe noget depression i skulderen ved lige at tænde sådan en lille smule latten. For ligesom at holde det her in place, så man kan curl i fred, for at sige det på den måde, ikke? Det største problem for folk over på, det er mest på preacher curl, man ser det, ikke? Preacher curl, der ser du det meget. Så bliver det sådan en rygøvelse, hvor man... Men der sidder du typisk ikke sådan her, der sidder du typisk sådan her. Ja. Og så bliver det endnu mere. Ja, men også single arm, især efter det her med lave reps er blevet en ting, hvor jeg ser det rigtig meget. Hvor at hvis jeg kører de her, folk vil rigtig gerne køre de her 5 reps på alt, og det giver god mening og så videre. Men så kommer der bare så meget vægt på, at vi ikke kan styre det med det, vi... Altså jamen, det er det, vi har snakket om så mange gange. Det der med sådan her. Mange af de her nye moder og sådan studier og alt det her med lav reps og alle de her ting. Det er sådan... Meget af det er sådan der... er sådan only applicable for skilled individuals. Ja, det er ikke alle, der bare kan gå ind og gøre det. Du kan ikke bede en ung mand om at lave sådan der 5-8 reps på et eller andet, fordi det kommer til at se helt herrens ud. Det kan måske godt gøre det i en squat, men lige snart du skal ind i en preacher curl, så er der bare 7-8 andre muskler, der bevæger sig. Og når det er sådan en lille muskel, vi prøver at isolere, så er det bare ikke så smart. Altså. Nej. Så hellere... Det er også sådan, jeg tror, det var Callum, der lavede en video om det. Sådan, hvilken rep range skal størstedelen til klientel rent faktisk bevæge sig i? Ja, det er ikke 5-8 i hvert fald. Nej, hvor han sagde 5-8, det er typisk... Det kræver, at du har en rigtig skilled klient, der rent faktisk kan finde ud af at eksekvere under meget pres. Ja. 12-15, det kræver rent faktisk, at folk kan holde composure og ikke blive udmattet og ikke blive forpustet og rent faktisk kunne holde composure igennem et sæt. Hvor sådan den der 8-12, det tillader dig at træne ret hårdt, men stadigvæk med en vægt, der er relativt let i forhold til din 1RM, som gør, at du rent faktisk kan lave
mange reps. Og det er tungt nok til, at du ikke stopper, fordi det syrer til at gøre ondt. Ja, du bliver ikke forpustet. Nej, det er rigtigt. Men du bliver heller ikke, men du, lad os sige, du laver 5-8 på et hack squat set. Så hvis du misser et brace, så stopper sættet. Ja, så sætter slut. Så stopper sættet 3 reps for tidligt. Ja. Du ved, hvor hvis du nu har en vægt, hvor du ved, du kan lave 8-12, så hvis du misser en lille smule brace på det ene, så er det sådan, okay, fuck, dårligt rep, men jeg kan køre videre. Altså på en stivbenet dødløft for eksempel, så er det meget nemmere at køre 5 reps, end det er i en øvelse, hvor at det kun er én lille muskel, der skal bevæge sig, ikke? Så sådan, ja, sæt de rigtige rep ranges til de rigtige øvelser, medmindre du er virkelig, virkelig dygtig til at træne. Ja, og samtidig så man sige, ved stivbenet dødløft, der kan det måske også komme hen og invitere til rigtig meget sådan dårlig form. Ja. Fordi lige snart folk de ser 5-8 på et træningsprogram, så er det sådan der, så kommer egoet bare. Yes, 300 kilo. Så kommer folks alter ego bare sådan der, ny PR i dag, hvor det er sådan, ja, måske skal du bare lave 8-12 bro, og så ikke have ondt i lænden bagefter. Ja. Altså sådan, ikke at du bliver skadet af at træne tungt, men du bliver skadet af at træne forkert. Jeg havde seriøst tænkt mig at smøre ærmerne op, ikke? Men too bad, jeg gør det ikke. Tænk dig at smøre ærmerne op, så kommer Krille, så er man sådan der. Ja, jeg havde lige tænkt mig, at det skulle være i dag. YouTube'en fik lov at se de her guns, ikke? Men not. Flexer dem. Man kan også se, at han står og venter på, at Santi filmer ham. Ja, bro. Jeg sværger. Han står og skriver sådan der. Med armen det der 8-tal har bare taget 10 minutter om at skrive min op på nu. Fuck, man. Jamen, hvad tredje tricepsøvelse igennem tiden på kanalen, den her? Ja. Det er også det, så giver man jo folk sådan en exercise library. Ja, præcis. Det er det, vi offrer os for. Jo sådan. Vi gør alt det, I ikke skal for content, man. Ja, jeg tror måske også bare, det er jo også sådan en indirekte lektion i, at det er ikke øvelser. Det er egentlig bare sådan bevægelser og led i relation til hinanden. Tricepsen er pisse ligeglad. Ja, præcis. Præcis. Det er jo bare et spørgsmål om modstand hen over et led, hen over et andet led. Og så er det selvfølgelig bare smart at holde det til at lave det samme for ligesom at standardisere og kunne måle progression og så videre, ikke? Men når du en dag står i et andet center og ikke har de samme værktøjer til rådighed, så don't sweat it. Det er møglækkert. Ligesom de andre er den jo sat op til at være tungest her omkring, ikke? Så jo, vægten tungere i toppen. Ja, så vægten kommer ret tæt på ledet, der arbejder. Jo mere vi strækker armen, så vægten bliver føles. Ja, det er jo bare præmissen. Det er jo bare præmissen for at kunne træne eller belaste tricepsen mest i det udstrakte punkt. Ja. Der er bare at se, det er også det, fordi det er altid svært at forklare folk. Fordi man skal se det sådan lidt fra siden af. Yeah. Sådan afstanden her er det, der afgør, hvor hårdt det føles herom. Ja. Og det er sådan, når man prøver at forklare det til en PC, de står bare og kigger på en og sådan... Ja, man skal yapping about? Man skal vildt forstå det, før man sådan... Ja, man skal vildt forstå, man skal se det i det der fugleperspektiv. Ja, præcis. Man skal kunne se øvelsen fra... Ja. Jeg skal kunne se den fra Santis perspektiv lige nu, før det giver mening, ikke? Hvor den er tungest her. Når det så sidder der, så er den der så også, ikke? Jo. Og så er det så også... Sådan, man kan også tage det med så i alle andre bevægelser. Ja, fordi det er bare bevægelse. En lov, der ikke kan brydes.
er vi faktisk pretty much done. Mest af alt, fordi den unge mand, han skal faktisk tilbage i skole lige om lidt. Nå ja. Men du skal tilbage have biologi, bro. Du har lige fået en fucking biologi-session her, mand. Du kan bare blive. Og Ole, vi har allerede været uden for pensum, bro. Ja. Men det var en god træning, synes jeg. Nu har vi også ramt den sådan der 2 consecutive weeks i streg, du ved, uden jeg har... Ja. Uden du har lavet noget Uden pis. jeg har lavet sådan der, jeg skal lige arbejde i dag. Sådan, jeg kan også mærke, at styrken den stiger lidt nu. Ja, Ja, det er rart. det er godt til dig. Ja, det er fucking godt til mig, mand. Vi holder den nu. Det er godt for hovedet, bro. Nå nej, sæsonen starter lige om lidt. Ja, godt. Vi holder den nu, så har jeg bare sådan der, næste måned har jeg bare 3 weekender, hvor jeg er hjemme, så jeg tager afsted torsdag i morgen. Skal til Sverige, skal til Herning, Nå ja, Herning, mand. Odense, Odense. Italien, Ja, England, Rumænien. måske. Ja, jeg håber ikke, jeg skal. Det Forhåbentlig er også ikke. lidt sådan, at jeg håber faktisk, at sæsonen slutter. Ja, om Italien. en måned. Ja. Jeg håber, at sæsonen slutter i Italien. Sådan, fordi så betyder det, at vi har en Olympia-kvalifikation til King Lusana. Ja, det har været fucking fedt. Ja, det bliver fedt. Det bliver fedt. You have to believe to achieve. Jamen, det er det. Jeg Say tror it på out det. loud. Det kan være, at der kommer en YouTube-video mere, inden vi tager afsted, faktisk. Nå ja. Det skal vi to lige snakke om bagefter. Ellers så kommer der måske en nøje afsted. Der kommer helt sikkert en, når vi er afsted. Ja. Men ja, tak fordi I så med. Og husk at like og subscribe og droppe en comment og send videoen til en kammerat, der har brug for gains. Og så tak for i dag. Ses. Ses.